Goddag og velkommen til Team West Hunt. Vi vil i dag vise jer, hvordan vi laver camouflage på vores både herude. Og vi har startet med den her, hvor vi simpelthen har tonet vores hvide topcoat, sådan at vi kan få den til at falde lidt bedre i derude. Vi har lavet en før, hvor vi har lavet den grå. Og så vil vi prøve nu her med sådan en karigul-agtig farve. Og det gør vi simpelthen, at sådan at vi lægger en bundfarve, sådan at vi har noget at lægge ovenpå igen. Og det gør vi med de her skabeloner, stanchions, eller hvad man skal kalde dem. Vi har købt 2 sæt af hver. Den ene sæt, den klipper vi over midt på. Og det gør vi simpelthen af den årsag, at det er nemmere at komme til her på kanterne. Ellers så er det næsten umuligt at få dem lavet. Så har vi købt noget farve. Det er købt ved Dangate. Det kan også købes ved Dekovej. Men Dekovejerne, det er nok mest til deres flokfugle. Dangate, de har lige et lidt større udvalg. Og aceton, husk, rigeligt af aceton. Hver gang vi er færdige med at bruge en farve på skabelonen, så er vi nødt til at have det vasket ned, for ellers så lukker det simpelthen skabelonhullerne til. Ja, men vi vil prøve. Vi starter altid med en mørk farve. Lægger vi i bunden. Og der bruger vi altid den, der hedder græs. Så er det sådan set bare at lægge det på i en form for vilkårlig rækkefølge. Der er ikke nogen måde, der er rigtig, og der er ikke nogen måde, der er forkert på det. Og sådan bliver vi sådan set bare ved nu, hele vejen rundt. Så for lige at vise jer det hurtigt nu her, så laver vi det lige sådan lidt i en lille stykke af gangen. Og så kan I se, når vi laver simpelthen en film af, hvordan når vi når hele vejen rundt. Nu starter vi lige op med det lille stykke her, for det skal sådan set bygges op på lag, på lag, på lag. Så tager man en mellemlys farve og bygger ovenpå med. Og det gør ikke noget, at det først det er vådt endnu. Det tager ingen skade af. Vi har fundet ud af, at sådan cirka kan vi bygge 2-3 lag oven på hinanden, så skal det lige have lov at tørre. Så det passer sådan set med, hvis man starter op i den ene side af båden, og så hele vejen rundt. Så der, hvor man er startet, der kan man så starte op igen, når man er sluttet. Så er det faktisk tørt så meget op, at man godt kan lægge ovenpå igen. Så er det en god idé at bruge de store stencils først, på grund af at de lægger mere farve på, så får man hurtigere en baggrund, man kan bygge videre på.
samtidig med, at man bygger op nu her, så kan man så gøre sig de overvejelser omkring, hvor man skal ligge henne med den. Om det bliver i lyse siv, eller om det bliver mørkegrønne eng, eller våde områder, hvor det faktisk mest er grønt græs, der er rundt om. Så skal man selvfølgelig overveje at male den så mørk som overhovedet muligt. Hvis det er decideret rør, man skal ligge i siv, og så er det en god idé at få det lysere. Jo mere lys man kan få det der, uden at det er skrigende lys, jo bedre falder det faktisk i med rørene derude. Så når man efterhånden, så man begynder at bygge op nu, så skal man så gøre sig selv de overvejelser, hvor man vil have båden til at ligge hen.
Nu har vi været i gang med at male et stykke derovre, og de fleste af vores skabeloner, de er begyndt at bære godt præg af flere lag maling. Man kan se, at hullerne begynder at blive mindre og mindre, og de bliver tungere og tungere. Så en sort spand, og så en liter acetone i. Og så tager vi simpelthen bare hele skabelonen ned i. Og så lige får det viftet godt rundt hernede. Så lige lader den ligge der i lige et øjeblik. Og så lader det opløse der, og så tørrer det af med nogle klude. Og så bliver de faktisk helt rene som ny. Sørg for at få det gjort flere gange, og helst også undervejs. Sådan at man ikke der hober sig for meget op. Så er det ikke nemt at gøre rent nemlig. Så ser de sådan ud. Og man kan faktisk få det hele af, hvis man har lidt tålmodighed. Ja, men skal vi gå over og kigge på, hvordan det ser ud herovre? Vi har valgt at gøre det på den her måde, og vi skal nemlig lægge et meget lys sted med rigtig lyse tagrør eller siv. Og vores bud vil være, at den kommer til at se sådan her ud. Når den tørrer op, så får det faktisk nogenlunde fladen herover, hvor man kan se under malingen på. Og lysere vil vi ikke have den. Man kan også lave den meget mørkere, man kan også lave den meget lysere. Det er alt efter, hvordan man selv synes, det skal være. Husk at få brugt rigtig mange forskellige skabeloner hele vejen igennem processen. Og det gør ikke noget, der kommer 10-15 lag forskellige malinger oven på hinanden. Jo mere 3D-agtigt I får det lavet, jo bedre er det. Det var vores bud på det, hvordan man kan bruge de her skabeloner. Og så vi har faktisk lavet en båd helt færdig. Den vil vi lige gå ud og kigge på nu, og så kan jeg lige kort fortælle om, hvad vi har gjort derude. Ja, så er vi kommet ud til vores båd, vi er blevet færdige med. Den skal vi have til at ligge lidt en anden sted, så den har vi valgt at lave lidt mørkere. Og så lige pludselig så får den sådan en rigtig lys knæk. Det gør den, fordi at vi skal ligge i lidt mørkere rørskov, hvor der er en tendens til, at rørene de er grønne længere tid end normalt. Og så er der faktisk nogle enkelte rørstykker ind imellem, hvor det faktisk er gult, rørene. Så derfor har vi valgt at gøre det på den her måde, så kan vi bruge den lidt begge steder på samme sted faktisk. Men metoden og fremgangsmåden har været den samme. Den her har bygget op imellem 10 og 12 lag af forskellige slags maling oven på hinanden. Og det har taget et par dage at male cirka, eftersom at det lige skal tørre lidt undervejs. Det har godt af nogle gange lige at hærde op imellem. Men det er sådan, vi har valgt at male vores båd med de fine skabeloner. Og det synes vi selv, det fungerer optimalt. Så glæder vi os til at se, når sæsonen er over, hvordan malingen den har taget det. Om den kan holde til det. Ja, så vil Team Westhorn sige mange tak for den her gang. Håber, I kan bruge filmen til noget, og hvis I har spørgsmål, inden I skal i gang selv, så er I velkommen til enten at sms os eller skrive ind på vores Facebook-side. Tak for det.